Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil lave en update-video, tænker jeg. Selvfølgelig tænker jeg det, når jeg skal lave en. Men det handler om, at hver onsdag, der tænker jeg, at der kommer sådan en lidt mere speciel video. Fordi jeg synes, onsdag er en god dag at gøre det på. Det er en god dag at gøre det på. Det er fordi, at jeg også er tidligt fri fra skole. Og jeg skal ikke så meget onsdag. Fordi torsdag skal jeg også til badminton, og så tænker jeg, kan jeg nå at lave en video? Og det tænker jeg ikke, jeg kan. Og så... Ja. Og jeg skal også lige fortælle, at når jeg bliver 13, når jeg bliver 13 den 1. juli, så kommer jeg til at gå i motionscenter. Fordi at jeg har brug for noget motion. Mine ben her kan ikke holde til noget som helst. Jeg løber 30 meter, så er jeg done. Det kan jeg ikke mere. Så til motionsdag, så plejer jeg at gå 3 runder. Det er 7,6 km. Så det er okay. Men ellers kommer der måske også nogle videoer dernede fra, hvis jeg er heldig. Altså fra min mobil her. Jeg har lagt en bil på Uslof, hvor den kom fra min mobil. Og jeg synes, den er okay, selvom redigeringen den failede ret meget. Så det var ikke så godt. Men ja. Motionscenter er noget. Ja, så onsdag, det var det. Onsdags videoer. Specielle onsdags videoer. Ja. Men ellers tak fordi I gad med. Og så ses vi næste gang. Hej.